velkommen til den her video. I dag har jeg velkommen til den her video. Det var bare lige min lille der var lidt ej, stop nu. Ja, vi er ude at sejle, så undskyld, hvis jeg har en redningsvest på. Det er nok ikke så smart, når man har sådan hvad nu det hedder. Det er ikke så smart, når man laver videoer. Men velkommen til den her video. Jeg vil gerne se min hund, som jeg har for en lidt stykke tid siden. Den kan godt lide at sove. Det kan den virkelig. Og det er så Ronja. Hver gang man nævner hendes navn, så kan hun se. Ja. Det. God dag, tusind tak. Ja, undskyld. Jeg tror lige, vi laver en ny video.